annoncehajen, direktøren eller rejsebureauet, så skynder de sig ofte at love bod, bedring og pengene tilbage. Men kan du nu stole på løfterne, når kameraet er slukket? Det tjekker vi i aften. Vi må videre i vores jagt. Mange svindlere, pressechefer og direktører er røget en tur i baljen i løbet af den her kontantsæson. Inden vi går på sommerpause, så skal I have sidste nyt om en række af vores afsløringer. Og så stiller vi skarpt på direktøren, som gav et klart løfte til sine utilfredse kunder. Vi finder en ordentlig og fair løsning på det med Jørgen, fordi jeg synes selvfølgelig, hvis han ikke er tilfreds med sin løsning, så skal det ikke være det økonomiske, der skiller os ad. Ja, løftet var ikke til at tage fejl af, men fik kunden nogensinde sine penge. Og hvordan gik det med hoftepatienterne med de farlige metal mod metalhofter? Men vi lægger lige knoglerne her et øjeblik, for vi har nemlig også nye afsløringer om et af Danmarks allerstørste rejsebureauer. Tyrkiet-eksperten har været flittig gæst her i programmet de seneste par år, så man kunne tro, at nu er der ikke mere at fortælle. Men så kontaktede du os, Mikkel. Du har både arbejdet som guide og i kundeservice hos Tyrkiet-eksperten. Hvad er det, du vil fortælle? Jamen, Tyrkiet-eksperten, de holder bevidst på kundernes penge. Systematisk? Systematisk, ja. Og hvorfor træder du så frem og fortæller det nu? Jamen, til sidst kunne jeg bare ikke stå inden for det længere. Det skal vi høre mere om lidt senere, men vi begynder et helt andet sted, nemlig hos de berygtede annoncehajer. I 5 år har Kontant jagtet hajerne. I en række programmer har vi dokumenteret deres svindel, og nu er de så endelig gået i nettet. Vi sidder lige herinde, dem der snytter på banen. Hvordan har du det egentlig? Lidt hjertebanken, men jeg er klar til at se på sagerne. Lad os gå ind og finde ud af, hvad de siger. Vi fandt deres hemmelige kontor på Vesterbro. Dag. Vi kommer fra Kontant. Vi har afsløret deres egentlige bagmand. Hej Christian. Kåre Kvist fra Kontant. Hej. Og vi kårede dem som årets svindlere 2010. Og drenge, Kontant. Lasse Morten, så fik du jakken. Du har lige gået og snakket om den. Værsgo, hvad er det? Den er fra Kontant Sikker. Du er altid Danmarks værste svindler. En hård kerne af annoncehajer har i årevis snydt og svindlet små erhvervsdrivende. Et af ofrene er Jørgen Christensen, købmand fra Sønderjylland. Det kalder jeg sgu bondefangeri, så det batter. Jørgen blev narret af sælgere fra firmaet Real Holding til at købe værdiløse annoncer på nettet for 70.000 kroner. Men da han krævede pengene igen, forsvandt hajerne, og Jørgen kom en tur til København for at finde sine penge. Ja, hallo? Og så lovede hajerne pludselig bod og bedring. Selvfølgelig, hvis vi har sendt dig et brev, hvor vi lover dig pengene tilbage, hvis du er utilfreds, så får du selvfølgelig pengene tilbage. Her 2 år senere har Jørgen Christensen stadig ikke set skyggen af de 70.000 kroner, som hajerne snød ham for. Jeg tror, det er godt og vel en halv års tid siden, jeg hørte fra kurator omkring, hvad der var sket i sagen, og om der var noget i bordet, han har sagt, som kunne refunderes, og det var der selvfølgelig ikke. Jørgen får nok aldrig sine penge, men Kontant har alligevel godt nyt med til den sønderjyske købmand, og en forklaring på, at der ikke er nogen penge at hente. Nogle af de personer, som har taget hans penge, er nemlig blevet idømt lange fængselsstraffe. Altså, hvis jeg skal hovere lidt, så er det jo, så er det jo godt af det i princippet, og det passer meget fint, så er der ikke andre, de skal stille i fedt og fad på den måde der. I april blev der afsagt dom mod 5 annoncehajer i Østre Landsret. De fik alle skærpet deres byretsdomme for bedrageri. Christian Johansen, som ifølge vores oplysninger er bagmanden i Real Holding, det firma, der snød Jørgen Christensen, blev idømt 2 år og 3 måneder og blev frakendt retten til at drive annoncevirksomhed. David Juhl Gallorini blev idømt 1 år, og Bruno Pajuka fik 1 år og 9 måneder for bedrageri. Alle straffene var ubetingede. Alle 3 dømte blev varetægtsfængslet på stedet, blandt andet fordi de registrerede bosiddende i Dubai, hvor retten frygtede, de ville gemme sig for at slippe for straffen. En 4. annoncehaj, som mange kontantseere nok vil huske, nemlig Lasse Skov, blev idømt 2 år og 3 måneder. Hans anden dom for bedrageri i forbindelse med annoncesalg. Sidste haj bag tremmer er Lasse Bro. Han blev idømt fængsel i 1 år og 3 måneder. Nu er en stor del af hajerne altså bag tremmer, og der er mere godt nyt til Jørgen Christensen. For politiet er netop blevet færdig med efterforskningen i hans sag mod annoncehajerne i firmaet Real Holding. Og det glæder Jørgen, hvis det kan føre til, at der bliver sat en stopper for deres virksomhed. Det passer mig rigtig fint.
Ja, der er altså en købmand i Sønderjylland, som er meget tilfreds med den dom, og det går jeg også ud fra, at du er, Jeppe Rosenmeier. Du har også jagtet annoncehajer i årevis. Hvad betyder den her dom? Vi er i Håndværksrådet ekstremt tilfredse med den her dom, og vores forventning er, at vi nu vil se nærmest en hel eliminering af markedet. Kan I allerede nu se resultater af dommen? Ja, altså hvor vi tidligere havde en 8-10 henvendelser om dagen, der har vi i øjeblikket en håndfuld om måneden, hvoraf nogle af dem da er forkert nummer. Ikke nok med det, så er der faktisk noget, der tyder på, at det bliver endnu sværere at være annoncehajer i fremtiden. Jamen, EU-kommissionen kommer her om kort tid med en rapport om, hvordan man skal takle annoncehajerproblemerne internationalt. Så det ser vi meget frem til. Gode nyheder, og tak for den vurdering. Ja, tak. Ja, det er altså, som vi hører, blevet meget sværere at være annoncehajer, og derfor svømmer annoncehajerne også ind i helt nyt farvand, men også her støder de på kontant. Velkommen hjem til Malta. Du er en gammel kending fra Kontant. Ja, Vi vil gerne stille nogle spørgsmål om Panlegis. Vil du ikke svare et par minutter? Jeg kommentar til jer overhovedet. Mens David Juhl Gallorini og Christian Johansen venter på, at landsretten skal fælde dom over deres ulovlige annoncevirksomhed, ja, så er de i gang igen. Det afslører vi i januar. Nu sælger de smarte selskabskonstruktioner med påståede skattefordele, det hele via firmaet Panlegis. Jeg tror, det er erhvervs- og selskabsstyrelsen, der ringer til mig. Altså han siger, han hedder Christian Johansen, han ringer fra Panlegis og ringer på vegne af Erhvervs- og Selskabsstyrelsen. Hajerne lyver, når de påstår, de ringer fra myndighederne, og ifølge en ekspert er selskabskonstruktionerne, som sælgerne tilbyder, ikke værd at betale penge for. De lover jo guld og grønne skove, og det er jo ikke det, man jo i den sidste ende får. Prisen fejler til gengæld ikke noget. 5.500 kroner for en løsning, der, hvis man selv kontakter myndighederne, kun koster 160 kroner. De små erhvervsdrivende følte sig snydt og meldte sagen til politiet. Men selvom bagmændene Christian Johansen og David Juhl Gallorini altså nu er bag tremmer, så er anklagemyndigheden nu ved at vurdere, om også den nye fidus er kriminel. Men i forårets løb er der også dukket andre hajer op. Hej Simon. Hej. Kåre Kvisted, jeg kommer fra Kontant. I marts afslører Kontant endnu et indbringende fupnummer begået af 2 tidligere annoncehajer, Simon Bobby Koni og hans makker Lasse Bro. De forsøgte at snyde Bloddonorforeningen og havde allerede fået et stort dansk trossamfund på krogen. Det gjorde de ved at lokke med smarte leasingkontrakter på kopimaskiner for over 100.000 kroner. Altså, når du står op om morgenen og går på arbejde, så vil vi gerne vide, hvordan er det at gå hen og snyde. Hvordan er det at gå hen og snyde en kirke? Ja. Nu er der så godt nyt på vej til bloddonorer og kirker. Lasse Bro er, som nævnt tidligere, på vej bag tremmer, men Simon Bobby Koni svømmer dog stadig frit. Ja, med den hårde kerne af annoncehajer bag tremmer, så går der forhåbentlig rigtig lang tid, før vi ser dem igen. Kan du huske Jørgen Lang, manden som elsker at fotografere, men som efter en øjenoperation ikke længere kan stille skarpt? Han blev lovet en erstatning, men fik han den? Hvis jeg filmer her på den nye Lillebæltsbro, jamen jeg kan se den lyse og blå himmel og det mørkeblå vand, men jeg kan ikke se, at der er en bro. Jørgen Lang fik for snart 3 år siden en øjenoperation hos klinikken Memira. Han fik udskiftet øjets naturlige linse i håb om at slippe af med sit gammelmandssyn. Nej, det er sgu svært at se. At det skulle blive svært at se, var ikke lige det, Jørgen Lang var blevet lovet for sine 36.000 kroner. Da Kontant mødte Jørgen Lang i april, havde han fået i alt 8 øjenoperationer. Alligevel kunne han stadig ikke se skarpt. Han føler, at alting er blevet mørkere, og så er han blevet meget mere følsom over for sollys. Og det skal han ifølge en af Danmarks førende øjenlæger, Jesper Hjortdal fra Aarhus Sygehus, nu lære at leve med. Der vil nok være lidt tilbage for resten af livet. Overlægen kaldte lige ud operationsforløbet for mislykket. Han købte en operation, hvor han forventede at kunne undvære briller. Så er det mislykket, set fra hans synsvinkel. I dag har Jørgen Lang investeret i nye briller og solbriller med styrke. Det har i alt kostet ca. 11.000 kroner. Det har været en udskrivning. Så derfor var han glad, da han så Memiras direktør sige sådan her i Kontant. Får Jørgen sine penge tilbage? Den dialog
Den dialog har vi jo taget op med ham allerede for en måned siden. Jamen lad os tage det nu. Jørgen kigger med, ved jeg, hvis han ellers kan se noget. Får han sine penge igen? Jamen altså, vi finder en ordentlig og fair løsning på det med Jørgen, fordi jeg synes selvfølgelig, hvis han ikke er tilfreds med sin løsning, så skal det ikke være det økonomiske, der skiller os ad. Hvad med alle de andre? Dem, som ikke får samme gener, men som bare ikke får smidt brillerne. Det eneste, de smider, det er sådan set ca. 40.000 ind på kontoen her hos jer. Skal de ikke have pengene igen? Hvis vi kan se, at kunderne ikke har fået det, som de har betalt for, jamen selvfølgelig, så skal de have deres penge tilbage. Får man ikke den vare, man betaler for? Altså kommer man ikke af med brillerne, så sender du en check retur? Jamen det er jeg ikke bange for at sige. Okay. Altså, og det gælder selvfølgelig også alle andre, dine kunder, ikke kun dem, der lige har været i kontant. Ja, fordi jeg kan sige dig, det er ikke særlig mange. Men efter udsendelsen fik Jørgen Lang en noget anden besked fra Memira. Direktøren siger nu til Jørgen Lang, at sagen skal gå sin gang hos Patientforsikringen og... Desværre så var det ikke så godt som lovet i fjernsynet, så jeg fik at vide, at min kone og jeg naturligvis ikke kunne få penge tilbage, fordi vi var jo gået til kontanten. Da Jørgen Lang for et par uger siden på kontantsforanledning kontakter Memira, så svarer de tilbage, at de godt lige vil overveje situationen en gang til. Og i fredags, der får Jørgen Lang så det her brev fra Memiras direktør, Martin Falk Rasmussen, og her står: På baggrund af sagens særlige omstændigheder ønsker Memira at tilbagebetale det fulde beløb for behandlingen, i alt 36.000 kroner. Efter indbetalingen af det aftalte beløb er det aftalt, at sagen hermed i enhver henseende er afsluttet. Dette indebærer, at Jørgen Lang afstår fra overfor Memira at fremføre yderligere krav på tilbagebetaling og eller godtgørelse. Med andre ord, nu kan Jørgen Lang endelig få sine penge igen. Det tænker han lige lidt over. Jeg kan ikke få mit syn tilbage, men jeg kan da få nogle af de penge, jeg har smidt ud, tilbage. Og dem kan jeg sagtens bruge den og andet. For eksempel briller. I januar kunne Kontant afsløre, at hundredvis af danskere går rundt med en farlig metalhofte. En hofte, som reelt er en tidsindstillet bombe. Patienterne ved det bare ikke. En skræmmende nyhed for hoftepatienterne, men nu er der godt nyt på vej. Patientforsikringen er nemlig begyndt at udbetale erstatninger. Lige nu siger statistikken, at op mod 80% af de, der klager, får medhold og penge. Og vi får mails fra glade patienter, som kan fortælle, at Patientforsikringen ligefrem har ændret afgørelse i deres sag, efter at den nye hofteskandal blev rullet op af Kontant og andre journalister på DR's radio- og tv-aviser. En af hoftepatienterne, nemlig Annelise Rasmussen, skriver, at hun har fået 63.000 kroner, altså måske et lille plaster på såret. Og nu skal det så handle om Scanway Tyrkiet-eksperten, det efterhånden mere berygtede end berømmede rejsebureau. For Mikkel, som du mødte i starten af udsendelsen, træder nu som den første frem og fortæller, hvad der i virkeligheden foregår bag kulissen i rejsebureauet. Mikkel Stærk Olesen blev i 2009 ansat som guide hos Tyrkiet-eksperten. Men i februar i år fik han nok. Jeg tror ikke, der er nogen, der synes, det er specielt rart at skulle lyve over for folk, som egentlig bare gerne vil have det, de har betalt for. Men hvad var det så, Mikkel skulle lyve om? Vi starter i Alanya, Tyrkiet, hvor Mikkel begynder som guide i december 2009. Dengang kunne Kontant fortælle, at Tyrkiet-eksperten solgte rejser til det mest populære hotel Vegastar, også selvom gæsterne slet ikke kunne bo på hotellet. Familien Nielsen var blandt de mange skuffede gæster. Guiden Mikkel, han fortæller i bussen på vej til hotellet, at der har været nogle elektricitetsproblemer, og at man har besluttet at lukke hotellet i dag. Men John Nielsen satte sig for at undersøge sagen. Og med sit eget videokamera dokumenterede han, at der skam var masser af strøm på Vegastar. Så hvorfor kunne Tyrkiet-ekspertens gæster så ikke bo der? Problemet var egentlig, at der var ikke nogen kontrakt med det her hotel lige pludselig. Der havde været nogle ret store interne problemer, som gjorde, at den her kontrakt, vi havde, den blev annulleret. Så vi havde ikke ret til at benytte hotellet. Alligevel blev det så solgt hjemme fra Danmark af. Og det er der en forklaring på, mener Mikkel. Altså en af grundene, kunne jeg forestille mig, er, at Vegas der er det mest populære hotel, vi har i Alanya. Så det er jo et hotel, der sælger mange værelser. Og hvis de så fjerner den fra programmet, så kunne det nok godt gå ud over salgstallene, at så bliver der ikke solgt lige så mange rejser uden det hotel. Gæsterne måtte derfor tage til takke med et ringere hotel på stedet. Der var en lille bitte pool. Der var ikke nogen morgenmadsbuffet. Det var en tallerken, de fik med nogle grøntsager på, og et æg, hvis de var heldige. Og når gæsterne ville klage over det dårlige hotel, ja, så var der ingen hjælp at hente.
Altså, der var en del mennesker, som gerne ville have en kvittering, hvor vi som rejseleder skrev, det er rigtigt, du har henvendt dig, og du har sagt det og det og det. Problemet var lidt, at sådan en kvittering må vi ikke lave. Og det kan gå hen og blive et problem for gæsterne, for uden dokumentation for klagen, der kan man helt miste sin ret til at klage til Pakkerejseankenævnet. Masser af gæster har altså måttet betale en høj pris på grund af rejsebureauets problemer i Tyrkiet. Det gælder også flere hundrede gæster, der skulle en tur til Thailand. Fælles for dem er, at de har fået en sang fra de varme lande. Scanway Tyrkiet-eksperten solgte sidste efterår op mod 300 rejser til Thailand. Men ifølge den tidligere medarbejder, så havde rejsebureauet slet ikke til hensigt at sende kunderne afsted. Det er bare ikke rigtig fair over for nogen, at man sælger et produkt, der ikke eksisterer. Og det er jo heller ikke lovligt at gøre det. Lad os lige se lidt nærmere på forhistorien for salget af rejserne. I slutningen af 2010 begynder Mikkel Stærke Olesen som guide på Phuket, Thailands mest populære rejsemål. Men en dag er der pludselig ikke plads til kunderne på de hoteller, de har bestilt. Det vi skulle sige til gæsterne, det var, at det var på grund af overbookinger. Men vores gæster er jo ikke uintelligente, så de kunne godt selv finde ud af at gå over til det hotel, hvor de skulle have boet, og så sige, har I ikke nogen ledige værelser? Og det havde hotellerne jo. Mikkel må altså, ligesom i Alanya i Tyrkiet, lyve over for kunderne, for der er en mere alvorlig grund til, at hotellerne nægter at tage imod dem. Altså en virkelig årsag til det var jo, at hotellerne ikke var blevet betalt. På Tyrkiet-ekspertens hjemmeside kan man finde 19 hoteller på Phuket. Vi ringer til dem for at finde ud af, om de stadig har penge til gode. Og det har de. They didn't pay us. They didn't pay you? Yes, for us, it's a 700,000 baht. We didn't get any money, yes, and like for the last year, on like July or June, they said that they will pay us, but they didn't pay us anything. Vi har talt med de fleste af hotellerne, og det viser sig, at Tyrkiet-eksperten i alt skylder omkring 10 millioner baht, næsten 2 millioner kroner, til 5 hoteller på Phuket. Og ingen af de hoteller, vi har fået fat i, har længere en aftale med det danske rejsebureau. I efteråret 2010, efter at have været kommet hjem fra Thailand, begynder Mikkel i kundeservice på kontoret i København. Og kort efter kommer en af ejerne, nemlig Gundys Dukusøj, med en klar udmelding til de ansatte. Gundys starter på personalemødet med at sige, at Thailand, det er ikke noget, vi skal have igen. Der er ikke penge i det, og konkurrencen er alt for hård, så man tjener ikke. Man taber egentlig bare penge på at have Thailand-rejser. Alligevel begynder Tyrkiet-eksperten at sælge nye rejser til Thailand. Og nu breder mystikken sig, for nogle af de kunder, der har bestilt rejser, vil gerne booke flysæder til den lange tur, men det kan ikke lade sig gøre. Når de så ringede ind og ville gøre det, så var vi nødt til at sige, jamen hvis du lige venter 14 dage, så ved vi, hvilket flyselskab det er, og vi begyndte også til sidst at sige, hvilket flyselskab det var, men der var bare ikke nogen aftale med flyselskabet. Ikke overraskende bliver alle knap 300 rejser aflyst, oven i købet i sidste øjeblik, ifølge salgsdirektør Dennis Jensen, på grund af for få kunder. Salget til Thailand i vintersæsonen 2011 og 12 har været en ren katastrofe. Men ifølge Mikkel er det langt fra den sande forklaring, og det var heller ikke tilfældigt, at rejserne blev aflyst så kort tid før afrejse. Nej, selvfølgelig var det ikke tilfældigt, fordi vi havde jo vidst det. Det kommer jo ikke som et chok. Det kommer ikke fra den ene dag til den anden, at vi mangler 100 passagerer på det her fly, hvis det var det, der var grunden. Nu skal kunderne altså have deres penge tilbage, men det trækker gevaldigt ud. I kontant for en måned siden fortalte en af kunderne, at han måtte vente 4 uger på at få sine 45.000 kroner, selvom han rykkede for pengene igen og igen. Det er amatøren, det vil jeg sige. Og det føler Mikkel sig medansvarlig for. Altså jeg havde det rigtig skidt med at se blandt andet Ole Worm i jeres seneste udsendelse, fordi det er jo, et eller andet sted er det jo mig, der har været skyldig i, at han ikke har fået sine penge i forbindelse med, at det var mit job og sørge for det her. Mange andre kunder må vente i endnu længere tid, men da en frustreret Mikkel til sidst går til sin chef, så får han følgende svar. Det er jo ikke hendes bror. Det er jo mit job at sørge for at informere dem. Så siger jeg, er det ikke dig, der er min chef? Må jeg ikke få at vide, hvordan jeg skal forholde mig til det? Fordi det er jo dybt ulovligt, det vi har gang i. Hvor der så stadig ikke rigtig var nogen hjælp at hente. Alt tyder altså på, at det er helt bevidst, at Tyrkiet-eksperten holder på kundernes penge. Hvad fanden foregår der? Altså, det er da helt utroligt. De nye oplysninger forarger Ole Worm. At de har garanteret bare brugt os som pengemaskine og bare holdt pengene hele tiden. Det er simpelthen svineri. For Mikkel bekræfter hele forløbet blot, at hans arbejdsgiver har haft en skjult dagsorden. Jeg tror, det var den primære årsag til, at de fortsatte med at sælge Thailand-rejserne, fordi de havde brug for det her cashflow, altså penge, der kommer ind.
Og som om det ikke er nok, så har mange af de ansatte heller ikke fået udbetalt pensionsbidrag og feriepenge. Mikkel har næsten 30.000 kroner til gode, og hans fagforening har ligefrem begæret Tyrkiet-eksperten konkurs. Det skal understreges, at Mikkel ikke står alene med sin kritik af ledelsen. Vi har nemlig talt med 4 andre tidligere ansatte, og deres historier er helt enslydende. Så er vi vist derhenne, hvor vi gerne vil have en forklaring fra Scanway Tyrkiet-eksperten. Salgsdirektør Dennis Jensen skriver i en mail, at han ikke ønsker at medvirke i udsendelsen. Han tvivler på, at det vil være muligt at give et fuldstændigt og retvisende billede af sagsforløbet inden for rammerne af programmet. Desuden ønsker han ikke at diskutere interne koncernanliggender offentligt, men vi giver ham en chance til, så jeg forsøger nu at fange ham på kontoret i København. Lad os se, om han sidder derinde. Hej. Må jeg forstyrre jer 2 sekunder? Vi leder ind efter Dennis Jensen. Jeg løber op, så han sidder der. Super, tusind tak. Sidder i møde. Jeg kan godt se ham. Ja. De sidder i møde deroppe. Okay. Jeg ved ikke, hvornår de er færdige. Okay. Vi beslutter os for at vende tilbage lidt senere. Ja, så lad os gå ind og se, om han har tid til os nu. Dennis? Ja, jeg vil lige prøve at se, om han er blevet. Ja, det er super. Men Dennis Jensen sidder stadig i møde, og han har altså ikke rigtig tid til at tale med os. Ringer eller skriver. Han kontakter dig i hvert fald i dag. Okay. Jamen ved du, så kommer vi nok ikke videre nu. Ja, det er altså ikke helt nemt at hive Dennis Jensen ud af mødet, og vi har jo prøvet alt, hvad vi kan nu. Men han lover altså via sine ansatte, at han kontakter os lidt senere. Det får vi se, om det holder stik. Det lykkedes desværre aldrig at få lavet en aftale om et interview til kamera med Dennis Jensen. Vi får dog en kommentar over telefonen, og her afviser han alle oplysninger fra Mikkel Stærk Olesen, den tidligere medarbejder, både i forhold til problemerne i Tyrkiet og Thailand. Ej, det passer også slet ikke. Hvad er hans problem? Hvorfor skal han finde sådan en løgnhistorie? Det bliver da lidt såret over, må man sige. Salgsdirektøren siger, at han intet kender til den knap 2 millioner kroner store gæld til hotellerne på Phuket. Ja, det lyder helt usandsynligt. Det giver ikke mening for mig. Men det er normalt ikke noget, vi afregner her fra Danmark af, så det er ikke sådan noget, jeg er klar over. Men hotellerne siger altså noget andet til os. Og hvad så med tilbagebetalingen til de knap 300 kunder, der fik deres rejser til Thailand aflyst? Ifølge Mikkel Stærk Olesen og flere andre af de tidligere ansatte, ja, så trak ledelsen helt bevidst tilbagebetalingen i langdrag. Men det afviser Dennis Jensen også. Jeg ved ikke, hvad han snakker om, men jeg tror, han må have virkelig ondt et eller andet sted. Og at Tyrkiet-eksperten aldrig havde til hensigt at sende kunderne til Thailand, ja, det bliver også benægtet af salgsdirektøren, der fastholder, at det skyldes dårligt salg. Da vi så finder ud af, at de går sgu ikke det der, så annullerer vi først de første afgange, og så annullerer vi det flere afgange og ser, om salget bliver bedre, det gør det ikke, og så tager vi beslutninger og slagter det hele, kan man sige. Han afviser, at der er hul i kassen, men han kan ikke forklare, hvorfor flere af de tidligere medarbejdere har så mange tusind kroner til gode i form af pensionsbidrag og feriepenge. Hold kæft, mand. Ja. Ja, altså ingen indrømmelse fra salgsdirektøren og ingen undskyldning til kunderne. Dennis Jensen skriver i sin mail til Kontant, at Tyrkiet-eksperten har meget svært ved at genkende Mikkel Stærk Olesens samlede udlægning af sagen. Men efter at vi gik ind i sagen, så har Tyrkiet-eksperten alligevel valgt at betale Mikkel de knap 30.000 kroner, som de skyldte ham. Vi kan kun beklage og undskylde, at vi har været for langsomme med at udbetale Mikkel Stærk Olesen de penge, som han helt berettiget havde krav på, skriver altså Tyrkiet-ekspertens salgsdirektør. Det var sæsonens sidste Kontant. Nu går vi nemlig på sommerpause. Men vi vender tilbage igen allerede i midten af august. Og hvis du nu sidder derude og har et tip, eller måske kender til en god historie, som vi burde kigge lidt nærmere på, jamen så skynd dig ind på vores hjemmeside og skriv til os. Ha' nu en rigtig god sommer. Vi ses.